Down, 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 down. Dicky, down, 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 down. Oh, thank you very much. Have a great day. Bye. Så har vi en Popple Burger review her. Vi ved, den er god, jo. Vi har spist den før, men den ser god ud. Jeg tror faktisk, jeg har en cola her. Lad os tage den frem. Åh, shit. Lad os teste den ud, boys. Det her, det er min yndlingsburger i København. Du får ikke noget bedre. Det drypper bare. Du kan ikke få den her cola herinde. De har noget speciel cola. Men man kan godt tage sin egen cola med til sådan noget her, synes jeg. Og burgeren, den er fucking god. Og så skal vi tilbage på bar. Vi skal tilbage på... Sorry. Så skal vi tilbage på bar og sidde og få nogle øl, du ved, få nogle shots, stille og roligt med drengene. Jeg vil rigtig gerne give ham en af drengene, der sad nede på baren, han gav mig en øl. Ham vil jeg rigtig gerne tilbage og give en øl tilbage, du ved, ikke? Fordi jeg synes, han er en god mand, ham der, han er en rigtig god mand.
Jeg kommer ikke til at drikke en hel cola. Jeg skal have nogle øl. Hov, jeg har ikke engang connected til chatten. Er der nogen i chatten overhovedet? Prøv at se, du kan bare se kvaliteten her. Sindssyg kvalitet det her. Undskyld, jeg siger det. Jeg har det dårligt ved at sige det, men Kasper Drømme og den der også den anden grill, hvad hedder den? Gasolin grill. They can't compete, guys. They can't compete. Altså det her, det er rigtig burger. Det andet lort der, det gider jeg ikke spise. Det er hundeæde for mig i hvert fald. Det er hundeæde. Hvis så kan du proppe så meget ekstra tilbehør i, og det bliver ikke godt. Sindssygt god den her. Den bliver lidt fedtet. Der er også en skarp cheddar, de har i. Den er skarp cheddar. Nu rører jeg lige noget her. En skarp cheddar i. Det er ikke en børnecheddar. Jeg bliver imponeret hver gang. Det var bare lige en lille kort menu her fra poppet af. Når man ser her. Poppet hedder den. Det skal I prøve, guys. Det er bomben. Sindssyg burger. Okay. Jamen, jeg vil bare lige sige tak for i dag, guys. Det var bare en kort video. Jeg vil bare lige vise den, fordi jeg er ude at se, der er Brøndby-spillere og FC-spillere. Så jeg skal ned til baren igen nu og sidde og drikke med drengene. Så jeg vil bare lige hurtigt have en lille hurtig feast, og så kan vi se, hvad der sker. Jeg elsker jer her ved papir... det hedder det papiren? Broens Skadekøkken cirka, derovre. Det er der, jeg er. Peace, guys. I love you. Stay safe.